Dette er en kort introduktion til quizzer i Moodle, og jeg er logget ind som kursist. Den her quiz, som jeg er i gang med at tage her, den starter med en informationsside, hvor der er en video, man kan kigge på. Der kunne også være et eller andet form for læringsobjekt. Det kunne være en præsentation, for eksempel en Prezi eller PowerPoint, eller noget tekst, eller et billede, eller hvad som helst, man kan finde på. Man behøver heller ikke at have sådan en informationsside først. Jeg starter med at gå videre til næste spørgsmål. Jeg kan gøre det herover i quiznavigationen. Kan jeg hoppe til det første spørgsmål? Og der kan man se, at i spørgsmålet indgår der et billede, så man kan altså sætte billeder ind som spørgsmål. Og hvilken komposition? Og lad os sige, at jeg tror, det er en trekantkomposition. Så er der en tjekknap hernede, hvor jeg kan tjekke, om det er rigtigt nok. Det er noget, man indstiller i spørgsmålet, om der skal være sådan en, eller man indstiller det i quizzen. Og så får jeg at vide her en respons. Der er en specifik respons på mit svar, og den er, at det er altså ikke nogen trekantkomposition. Og i det her tilfælde, så kan jeg prøve en gang til. Jeg får et lille hint. Se på, hvor øjne, næse og mund er placeret. Så man kan altså indflette hint og give lov til at prøve igen. Så jeg forsøger mig igen. Og når jeg kigger lidt på det, så tror jeg, det er det gyldne snit. Trykker tjek. Det var så rigtigt. For den her specifikke respons, bliver det kaldt. Den her specifikke feedback, at det er rigtigt. Når jeg så går lidt længere ned, så kan jeg se, så kommer der en generel feedback. Altså det er noget feedback, noget respons, der kommer uanset hvad man har svaret på spørgsmålet her. Så der kan man jo indbygge sådan lidt generel forklaring. Og så kan jeg gå videre til næste spørgsmål. Og det kunne jeg også have gjort her i quiznavigationen. Og nu kan jeg se det første spørgsmål. Det er så markeret med grønt, fordi at jeg endte jo med at svare rigtigt på det. Jeg prøver igen her. Og nu gik det jo meget godt med det gyldne snit. Det er så ikke rigtigt. Så prøver jeg igen. Jeg får lidt et hint her. Se hvilken form personen danner. Så prøver jeg mig med trekant. Og det var det heller ikke. Og nu får jeg ikke flere forsøg. Der var kun i det her tilfælde 2 forsøg. Men man kan godt indbygge flere forsøg, hvis man synes det. Og igen så kommer der noget generel respons hernede. Og læg mærke til, at i responsen kan man altså også godt have et billede inde. Og jeg går videre til næste spørgsmål, som jeg skynder mig at besvare. Så her svarede jeg rigtigt, så derfor så slutter spørgsmålet her. Nu kommer der en anden spørgsmålstype. Her er der en tekst, som jeg skal oversætte, eller i hvert fald nogle af ordene skal oversættes til, eller omskrives fra datid til nutid. Og så er der nogle svarfelter her, hvor jeg skriver. Her prøver jeg at skrive is. Det her svarfelt, der skal jeg vælge imellem forskellige muligheder. Og i det sidste svarfelt, det er igen et, hvor jeg bare skriver noget. Og igen er der en tjekknap. Så får jeg at vide, at jeg får ikke sådan decideret at vide, hvor der er fejl. Jo, det gør jeg. Hvis jeg lige muser henover, så kan jeg se, at det her, det er altså rigtigt. Det her, der kommer så ikke noget op. Og det her, det er forkert. Så det er altså ikke helt rigtigt. Og jeg får mulighed for at prøve igen. Og der står et hint her. Altså man kan for eksempel henvise til, at der skal læses et eller andet, eller man kunne også skrive. Skrive en lidt bedre forklaring, end jeg har gjort her. Men jeg prøver igen. Og så kommer det samme spørgsmål frem igen, men nu er det kun de forkerte svar, der er fjernet. Så det rigtige svar, det blev altså stående. Og så kan jeg jo forsøge mig med noget andet her. Og så kom svaret frem her. Jeg kan se, at det her, det var rigtigt. Det vidste jeg godt i forvejen. Den her, den er markeret med gul, så den er delvis rigtig. Man kan altså godt indstille i spørgsmålene, at de er
De kan være rigtige eller delvis rigtige eller forkerte. Og det sidste var rigtigt. Så er der en generel respons hernede. Og hvis jeg kigger herover i quiznavigationen, så kan jeg se, at nu er spørgsmålet blevet gult, fordi det er delvis rigtigt. Jeg har fået lidt point for det, men ikke fuld point. Så kan jeg her gå til det sidste spørgsmål. Og det her spørgsmål, det knytter sig til en tekst, som jeg ikke har taget med her. Den forestiller man sig vel ligger uden for quizzen. Man kunne også godt lave et link til teksten. Så her kommer der nogle spørgsmål til en tekst, og jeg må sige, at jeg har ikke læst teksten, så jeg gætter lidt her. Så der er igen sådan nogle valgbokse her, ja-nej-bokse, og jeg kan tjekke, om det er rigtigt. Så får jeg med det samme at vide, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert, men jeg får ikke lov til at prøve igen, så man behøver altså ikke at indrette sine spørgsmål, alle sine spørgsmål, sådan at man kan prøve igen. Man kunne også godt her have skrevet lidt mere respons om, hvad der var, hvorfor det var forkert eller rigtigt. Så. Og her har jeg gjort plads til, at her kunne man skrive en generel kommentar til, eller en generel feedback til det spørgsmål. Og nu kan jeg se, at det var jo så også delvis rigtigt, fordi der var faktisk et spørgsmål, jeg havde besvaret rigtigt. Nu er der ikke flere spørgsmål i quizzen. Jeg vil lige sige en ting her. Farverne indikerer jo, at man har svaret rigtigt eller forkert, eller delvis rigtigt på spørgsmålene. Men for folk, som ikke kan skelne imellem farverne, så er der de her tykke bjælker for neden eller for oven, og som følger trafiklys rækkefølgen, ikke? Altså rødt for oven og grønt for neden. Og gul er der ikke nogen bjælke på. Ja, nu vil jeg afslutte forsøget. Nu er jeg færdig med testen. Her fik man lige en oversigt også over alle spørgsmålene og hvor mange point, der er kommet, eller man har fået i spørgsmålene. Og når man har afsluttet sin quiz, så kan man som regel få lov til at kigge alle sine svar igennem, så man kan se, hvordan man har svaret, og hvilken respons, der er kommet, hvilken feedback, der står. Afslut gennemsyn. Sådan. Og jeg kan se, at her som kursist, jeg har faktisk lavet den her quiz før. Jeg har lavet den 3 gange. Og jeg kan jo gå tilbage og kigge på alle mine forsøg, hvis jeg har lyst til det. Nu vil jeg prøve at tage en quiz, som ligner meget den quiz, jeg lige har vist. Den er bare indstillet på en anden måde, sådan at det er en testquiz. Så der er ikke helt så meget feedback. Der er fokus mere på, jamen nu skal jeg dokumentere, hvad jeg har lært. Og jeg kan se, at jeg kan også kun besvare den her quiz 1 gang, hvor den foregående quiz kunne jeg besvare mange gange. Så jeg er tilbage her, og jeg ser, hvad har jeg lært noget her. Gyldne snit. Ja, se, læg mærke til, at jeg fik ikke flere forsøg. Nu svarede jeg jo også rigtigt. Hvis jeg nu svarer forkert her, der er ikke nogen tjek-knap, læg mærke til det. Jeg kan ikke tjekke, om det, jeg har lavet, er rigtigt. Jeg får heller ikke nogen respons på, om jeg har svaret rigtigt. Læg også mærke til herovre i quiznavigationen, der er ikke nogen farvekoder på nu. Så jeg skal vældig tænke mig om jeg gør det rigtigt. Sådan. Nu har jeg besvaret dem alle sammen. Og hvis jeg nu kommer i tvivl om, om jeg havde svaret rigtigt på nummer 2 for eksempel, så kunne jeg lige gå tilbage og se. Kunne være, om ikke det var cirkelkomposition. Så man kan altså, så længe man ikke har afleveret sin opgave, så kan man altså gå tilbage til spørgsmålene her i ved hjælp af navigationen for eksempel, og lige rette lidt til. Når man så synes, at nu er det fint nok, så afslutter man, og så gem og aflever. Og så kan man ikke gå tilbage længere. Og nu får jeg altså, når jeg har afleveret quizzen, så har jeg så her indstillet, at så skal man lige have at vide, om man har svaret rigtigt eller forkert. Så der kan jeg se, om det var rigtigt nok. Men læg mærke til, at der kommer ikke nogen
generel feedback, den er ikke med i den her testquiz. Det kunne man sagtens have, at den var, men det er en anden type quiz. Hvis jeg så som lærer gerne vil se, hvordan det er gået mine kursister i quizzen, så går jeg ind i Moodle og ind i quizzen. Nu er det for eksempel den her quiz. Det var den første af quizzerne, jeg viste. Så kan jeg se, at der er tre besvarelser. Jeg klikker her. Og hvis jeg scroller lidt ned, så kan jeg se, at det er den samme kursist, der har taget quizzen tre gange. Hvis nu der er mange kursister her, så kan man sortere på navn for eksempel. Jeg kan se, hvornår at quizzen er taget færdig tre gange, og jeg kan se præcis, hvornår den er taget, og hvor lang tid der er brugt på det. Og jeg kan se de enkelte spørgsmål her. Der er en kolonne for hvert spørgsmål. Og jeg kan se, hvordan det er gået i quizzen her, hvor mange point kursisten har fået. Og hvis jeg er interesseret i det, så kan jeg faktisk også gå ind og se hver enkelt besvarelse, der er lavet. Så kan jeg simpelthen gå ind og se, jamen, hvad er det for nogle spørgsmål, der er kommet op. Og hvad har kursisten svaret? Hvad for noget respons er der kommet? Så jeg kan også se noget med, hvor mange forsøg i de her spørgsmålstyper, hvor man kan få flere, hvor man har flere forsøg, så får man også en statistik over, om kursisten har svaret rigtigt i første eller andet, eller hvor mange forsøg der nu er. Ja, så det var lidt om, hvordan quizzen ser ud fra kursistvinkel, altså at der er en quiztype, som man kan kalde for en læringsquiz, hvor der er meget respons og feedback, og hvor man måske ovenikøbet får flere forsøg til at svare. Måske får man også lov til at aflevere quizzen flere gange. Man kan indlede quizzen med en eller anden form for læringsobjekt, en video eller hvad det nu kan være. Så det var den første quiz, jeg viste. Og den anden quiz er mere en testquiz, der dokumenterer, jamen, hvad har kursisten lært, eller ja, dokumenterer læringen på en anden måde i hvert fald. Og så har jeg til sidst vist, hvordan man som lærer kan gå ind og kigge på rapporter og statistik over quizzerne og se den enkelte kursists besvarelse, eller har mulighed for det i hvert fald.